Energi af Anna og Nicoline. Der er mange forskellige former for energi, men vi vil fortælle om potentiel og kinetisk energi. Potentiel energi er beliggenhedsenergi. Formlen for potentiel energi er E, pot er lig med M gange G gange H. E, pot er potentiel energi. M er massen, G er tyngde og accelerationen, og H er højde. Tyngde og accelerationen er tyngdekraft og fortæller blandt andet om, hvor hurtigt noget falder, hvis det bliver tabt. Et materiale har potentiel energi, når den har en højde, når noget er højt oppe, har den meget potentiel energi. Jo højere man befinder sig over jordens overflade, jo mere potentiel energi har man. Massefylden har også indflydelse på, hvor meget potentiel energi man har. Potentiel energi kan være opladet energi i et materiale, og energien kan udløses ved, at højden mindskes. For eksempel, hvis en bold er højt oppe, har den meget potentiel energi i sig. Når man giver slip på bolden, laves energiformen om, og mængden af potentiel energi falder. Når skateren er højst på rampen, har han mest potentiel energi, da potentiel energi fortæller om beliggenhed. Kinetisk energi. Kinetisk energi kaldes også for bevægelsesenergi, fordi et objekts kinetiske energi afhænger af objektets bevægelse. Formlen for kinetisk energi er E-kin er lig med en halv m gange v i anden. E er kinetisk energi, m er masse og v er hastighed. Kinetisk energi afhænger af legemets masse og hastighed. Når skateren er højest på rampen, har han mindst kinetisk energi. Det er fordi han et kort øjeblik står stille og derfor ingen kinetisk energi har. Skateren har mest energi nederst på rampen på grund af tyngdeaccelerationen. Lad os se på, hvordan tyngdeaccelerationen og masse har indflydelse på den samlede energi. Hvis vi placerer vores skater på månen, kan vi se, at fordi tyngdeaccelerationen er blevet mindre, er mængden af potentiel energi også blevet mindre. Jo større massen er, jo mere energi kræves der for at få massen til at bevæge sig. Derfor er der mindre energi, når skateren er på månen, end hvis den var på jorden. Energibevarelse. Energi forsvinder aldrig. Den samlede energi vil altid være den samme, men energiformerne kan ændre sig. Det er fordi energi er konstant. Hvis der bliver mindre af en energiform, vil der blive mere af en anden energiform. Det kan man blandt andet se på grafen. Når den ene energiform bliver større, bliver den anden energiform mindre. Men mængden af energi ændres dog ikke.